Kan du ikke lige forklare, hvad det er, der foregår lige nu? Lige nu er vi at the premises with our primary suspect, the beautiful Bo. He's right now cheating on his girlfriend, the Kimmy Bo, and the Joggers Bo. And what's happening is... Why the hell is we doing this at 2:30 in the night? It's because we have a detective at the scene. Right now he's taking over. He's taking over. Og det der så sker, det er, at der er noget aktivt på vej. Vi bruger den her video også. Det er det der sker med de her. Hvis du ikke får noget protein. Det er proteinmangel. Så det er det eneste, vi har fået, det kulhydrat. Der er så meget Jeg kan få en latterligt, altså. Nå. Skal vi ikke have gang i nogle peptidbindinger? Jeg tror sgu, jeg vil sige. Jeg tror, du skulle ikke få mange peptider ind. Jo, faktisk, fordi peptider, eller peptidase, det kommer ud af røven. Det er det enzym, der sidder i røvhul. tyktarmen og spalter kulhydrater, og det er de kulhydrater, der er for lange til, at de bliver spaltet i... nej, for det er kun de lange kulhydrater, ligesom fra havregryn og kål og sådan noget. Ja, kun de lange kulhydrater dernede. Og det kan ikke nedbrydes ordentligt igennem systemet, og så er nødløsningen, det er at bruge peptidaser på at prøve at nedbryde det. Og i processen, hvor peptidaser prøver at nedbryde de lange kulhydrater, der udskiller den metangas, og det der ender med at blive til prutter. Så hvis du prutter, så er det sund. Det du skal sige til eksamen i morgen. Det gør jeg så. Forvent det med proteinmangel. Folk, der har nu lægger jeg lige det her på Facebook.